Jagten på overdrevet i gang sættes. Vi har nu opholdt os i skoven i cirka en halv time, og vi har stadig ikke fundet overdrevet. Men okay, første forhindring. En å. Oh no. Og vi skal den vej. Det skal nok blive godt. Spørgsmålet er, når vi det i tide? Vi er nu bare til overdrevet. Overdrevet findes mange gange i bakket terræn og stenet jord, som var svært at opdyrke. Og derfor kun er det brugt til græsning. Det udgør ca. 0,8% af Danmarks areal og har normalt en størrelse på ca. 1,5 hektar. Vi befinder os nu ude på Fuglebjerg Overdrev, som ligger lige omkring Skellebjerg. Og det karakteristiske ved overdrev som naturtype, det er, at der er meget næringsfattig jord. Det vil sige, det er altså kun de planter, der er tilpasset meget næringsfattige miljøer, der kan leve her. Og man siger, at man inddeler naturtypen efter to typer. Vi har den kalkrige og den kalkfattige. Og den kalkrige er som ofte sådan basisk jord og har lettere ved sådan at overleve ikke at blive afgræsset, fordi tit og ofte sådan er beliggende ved sådan meget stenede områder, som ligesom hindrer væksten. Hvorimod at den kalkfattige ofte er meget mere afhængig af den her naturpleje, som består i blandt andet at have kreaturer gående, som afgræsser området. Som sagt, så er græsser det mest dominerende type på overdrev. Og den hyppigste, vi ser, det er forårsvinkel og hundegræs. Vi tror, vi har fundet forårsvinkel her. Man kan se, at akset er relativt samlet, og så vokser det lidt i en tue, hvilket er noget, der er karakteristisk for blandt andet forårsvinkel. Og at det ikke rigtig har nogen udløber, men at der mere hænger nogle gamle døde blade langs siden. Godt nok lidt svært at se nu selvfølgelig, men vi er overbevist om, det er forårsvinkel. Her har vi fundet to i en. I det har vi fundet både tjørn, som har de her røde runde frugter. Den blomstrer i maj og juni. Og så er der indeni, så gror der også rosen, som også er en af de mest hyppige buske og træer fundet på overdrev. Roser, det er jo så mest noget kratværk, men tjørn kan også godt vokse op og blive træ. Jeg tror umiddelbart, at vi har fundet en gråbønke her, som også er en relativt almindelig plante på overdrevet. Selvfølgelig valgt en lidt dum årstid til at finde blomster i, men der er blandt andet af de flereårige, så er der knoldranugel og kornet stenbræk, som blomster op i foråret og når at stitte deres frø og smide dem, inden at det bliver for varmt og tørt. Og så går de i dvale i jorden og trækker kræfter ned i deres rodknold, og derved så er de klar til næste år og kan spire frem igen, når forholdene er gunstige. Som nævnt, så er det mest karakteristiske planter, der er her, de er flereårige. Men der er også nogle enårige planter herovre på overdrevet. Vi har blandt andet lidenskaller og bakkeforglemmereje. Og de er karakteristiske ved, at deres livscyklus ligesom er inden for samme år, kan man sige. Det vil sige, at de både lever, bliver frem, formerer sig og dør inden for nogenlunde kort tid inden for samme år. Overdrevet det udgør faktisk 32% af de danske plantearter og hele 55% af sommerfugle. Så det er altså meget karakteristisk. Måske ikke lige om vinteren, men i hvert fald om sommeren at se en helt vildt mange sommerfugle, der flyver rundt til de små, lavt bevoksende blomster. De mest karakteristiske, det er violettandet sommerfugl, den blå sommerfugl, den sortbættede sommerfugl og så den okkergule pletvinge. Der findes også en lang række fugle på overdrevet. Der er blandt andet grønjersk, agerhøner, gulspurven og så rødrøvet tårnskade er nogle af de mest almindelige. Okay. Største trusler mod overdrevet er tilgroning, i det at det lige pludselig vil gøre, at lavere planter ikke får lys, og de vil dø. Det vil give mere næring til jorden, når de bliver nedbrudt, hvilket igen accelererer plantevækst af de højere planter, som giver mindre plads til blomster osv. Og derudover så er en trussel også omkringliggende marker, i det at randeffekten, hvor gødning fra omkringliggende marker gøder jorden og accelererer plantevækst. Overdrev det hører til en af de naturtyper, som er beskyttet af naturfredningsloven paragraf 3. Det vil sige, det gør sig i hvert fald gældende, hvis området er omkring 2.500 kvadratmeter eller større, eller hvis det ligger i forlængelse af et andet beskyttet naturområde. Og det gør sig altså gældende, at man må altså ikke foretage nogen større indgreb. Det vil sige, du må ikke til at pløje hele området op,
lave omlægning, og de må heller ikke begynde at gøde marken eller foretage nogle ændringer. Hvis man for eksempel er interesseret i at lægge ledninger eller dræn nær området, så kan man så søge dispensation fra kommunen, som ligesom ejer området. Men ellers så kan du ikke umiddelbart foretage nogle ændringer. Medmindre du selvfølgelig i forbindelse med naturpleje vil gerne vil buskrydde området. Det kan nemlig nogle steder være nødvendigt for, at det ikke går fuldstændig til. Det må man gerne, så man skal gøre det sådan i en moderat mængde. Så medmindre du vil foretage et kæmpe indgreb, hvor du vil rydde hele området, så skal du altså søge dispensation fra kommunen. Overdrevet har historisk været et område, som er brugt til afgræsning for kreaturer fra omkringliggende landsbyer. Så derfor så er den optimale måde at vedligeholde det på, ved at have kreaturer til at gå og græsse. Der skal dog ikke være for mange kreaturer, i det at de så vil begynde på at gå efter de planter, man gerne bevarer, men de skal helst kun tage græsset. Så derfor må der maks være et kreatur per hektar, og de må heller ikke fodres, i det at det vil tilføre ekstra næring, som vil accelerere plantevæksten af ikke ønskede planter, så dem, der kan trives på næringsfattig jord, vil blive udkonkurreret. Alternativ til afgræsning, det kunne være, at man tager høslet. Det fjerner nemlig 10 gange så meget næringsstof, som ved at have kreaturer gående. Så det kan være en stor fordel, hvis du har et område, som er særligt næringspåvirket, og du gerne vil ønske, og der kommer et tilbagefald, sådan at næringsindholdet det falder. Ulempen er bare, at som nævnt, så er der mange af planterne her, som er afhængige af at smide frø, og det kan jo så, hvis du ligesom laver høslet, så fjerner du dem, og de har derfor ikke mulighed for så ligesom at kunne sprede frøene, og de rent faktisk kan blive til noget. Herude på Kuglebjerg, der som en del af deres naturpleje til at bevare området, det var ved at gå i træ, der har de nogle herforkører til at gå rundt og græsse området. Det er jo selvfølgelig ikke så relevant lige nu, fordi der er rimelig koldt. Men de er altså med til at bevare det her fantastisk smukke område. Og ja, som nævnt, så er der også enormt mange fine insekter herude. Blandt andet har vi guldængemyren, som er meget karakteristisk for det her område, og som lever nede under jorden. Vi ser dem selvfølgelig så ikke lige nu. Og de lever blandt andet af rodlus, som de malker. Det er det, som vi ser normalt. Sorte tissemyrer, som lever af fladlus, som de malker. Så har vi altså guldængemyren, som er meget karakteristisk for overdrevne.